man kan holde det hele kampen. Ja, som I ved, så er Danmark kommet med i semifinale, og det har vi så valgt hernede på Magnus Rydker og lave en lille happening med. Vi har åbent her på fredag fra klokken 7, og videre fremad, der kører vi double up eller happy hour fra 7 til 8, så vi er godt i stødet, når kampen starter 8:30. Det vil være fest, hvis dem, der kommer med rød trøje og pandebånd, det er også helt okay. Brugspersonale, de er altid velkomne hernede. Men ellers er der nogen, der skulle have lyst til at få lidt at spise, så er de også velkommen til at tage en pizza med hernede. Men vi ses på fredag. Og der er fri entré. Hej.